Det er en rigtig kæmpe stor hånd til den første slammer, som er Marku! Folk siger, at Jeppe drikker, men de siger ikke, hvorfor at Jeppe drikker. Så hvorfor drikker Jeppe? Næppe for at skæppe, næppe for at peppe, næppe drikker Jeppe for at steppe på godsejerens kornmark. Så hvorfor drikker Jeppe? Størstedelen af alle dyr slår sig til tåls med deres plads i fødekæden. De fleste har nu accepteret, at det er sådan livet er. Men nogle gange dræber gnuen løven. Men oftest gør de ikke. Alt, hvad deres instinkter fortæller dem, alt, hvad deres erfaringer siger, er stik af, stik af, stik af, eller dø. Men hvorfor drikker Jeppe? Drikker Jeppe for at glemme sin plads, for at dulme sit smertens skrig? Størstedelen af al kropsbehåring er uønsket. Størstedelen af al kropsbehåring skal helst være ubemærket, og hvis man bor over øjet, må man leve med at passe ind i en helt specifik skabelon resten af sit liv, og hvis man bor på armene, så må man leve med at blive ignoreret resten af sit liv, og hvis man er hår på hovedet, så er man heldig. Man må nøjes med at blive halshugget 1-4 gange om året. At bo på benene derimod er et kønsorienteret lottospil, og bor man på kønsdelene, er man hadet allermest. Så bare vent på kniven, vent på 4 knive stablet ovenpå hinanden. Og de hader alle sammen øjenvipperne, de heldige bastarder, de smukke, overdødige, forførende, verdens fjerne øjenvipper, de hader dem, mens de selv masseudryddes, hader dem, mens de tortureres. Men hvorfor drikker Jeppe? Er det for at sove, Jeppe? Er brændevinen dit slumretæppe, Jeppe? Eller Jeppe, er det for at peppe dig lidt op, Jeppe? Peppe, Jeppe, træt, hårdt arbejdende, Jeppe. Hvorfor drikker du, Jeppe? Størstedelen af alle de hænder, der nogensinde rører ved en iPhone, er i gang med at samle den på en fabrik i Kina, fanget i monotone, rytmiske teknobevægelser, som er de dele af et urværk, et stopur, som evigt tæller ned mod undergangene, tandhjulene, der kører alt for hurtigt, hænderne, der samler og samler tusindvis af iPhones, og kvoten, den hæves. De er fanget i bevægelsen ved samlebåndet, der leverer og leverer. Tag fat, sæt på, drej rundt, frem, tag fat, sæt på, drej rundt, frem, tag fat, sæt på, drej rundt, frem, tag fat, sæt på, drej rundt, frem og op til 10 minutters pause. 5. sag, der er så langt ned, hænderne er fanget i bevægelsen, og vinduet er så tæt på, så tæt på, så tæt på, og luften, virkeligheden, undergangen er så tæt på, så tæt på, så tæt på, og hænderne bliver til et menneske, et rigtigt menneske. Hun mærker sig selv. Og det gør så ondt, mønstret er nemlig brændemærket ind i hendes hjerne. Tag fat, sæt på, drej rundt, frem. Hun tager fat i vinduets ydre karm, rejser sig op og mærker vinden, og livet rammer sig i ansigtet. Stå op, hop ud, fald ned, flyv væk. Og næste dag har cheferne limet vinduet fast, og endnu en krop ligger i de ukendtes grav. Hvorfor drikker Jeppe? Størstedelen af alle mennesker piskes, og hvert slag bliver hårdere. Størstedelen af alle mennesker bliver fattigere og fattigere, mens de mindste af mindste delen ryger, øger deres rigdom. Verden er en menneske
pyramide. En menneskepyramide, hvor manden på toppen jubler. De to under ham bider sammen. De tre under dem stønner, og de ti under dem skriger. Så hvorfor drikker Jeppe, der er godsejeren, piskes, og degnen gør sig henrej? Jeppe, der er så uønsket, men alligevel forventes at skulle passe ind i en skabelon. Jeppe, der er fanget så langt nede i fødekæden, men alligevel forventes at eksistere, når regnen pisker ned over Jeppe, når regnen oversvømmer alt andet end bakken med godsejerens hus. Og Jeppe er ved at drukne. Hvorfor drikker Jeppe så? Jeppe drikker for at give op. Drikker for at drukne.